Jeg synes stadig, den er klam. Den er sgu ikke fakta med mæt og piver. Den er fucker klam. Nu må du stoppe. Ej, helt seriøst. Er du en mand, eller er du en mus? En mus. God dang. Den er fucking klam. Ej, helt seriøst, det er den. Den er klam. Den sidder på min væg, og den er minimum hvad? 20 centimeter og sådan noget, og det er sådan en rigtig klam motherfucker. Så stor kan en dansk edderkop slet ikke blive! Det kan du da se, den kan blive. Hvor fanden er den henne? Det er et billede af bevis. Den er fucking stor. Hvad billede er den, der sender til mig? Det kan jeg ikke, jeg tør ikke engang kigge på den. Man kigger alligevel, ew. Det må også godt tage et billede. Nej! Nu må du s***. Det er julegave, du skal have sådan en fucking fluesmækker. Nej, nej. Lad være. Ew, hvad tanken om det? Lad være. Jeg synes, det er det sødt for rådags. Du græder, du græder. Jeg græder ikke, jeg vil dø. Den æder mig. Jus, den æder dig jo ikke. Den fucking æder mig. Der er ikke nogen edderkopper, der æder dig. Den der gør. Du gør den røv. Har du nogensinde set en så stor edderkop? Det har jeg højst sandsynligt. Ej, jeg troede lige den var væk. Jo. Bevæger den så lige. Oh my god. Så er den evne. Jo. Den er ikke engang plastik. Jeg har ikke engang set så stor en edderkop. Det er nærmest på størrelse med et græn. Du kan, du ved godt mit djævlegrænjes øjnene. Ja. Yeah. Den er på størrelse med et af dem. Tag nu bare et billede af den. Den er fucker klam. Tag et billede af den. Åh, min mor snart kommer hjem og fjerner den. Ej, nu fanden. Jeg kan ikke. Jeg griner på det tidspunkt, din mor. Men nej, Ben, er den nedkab? Jeg er fucking klam. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv lige nu. Jeg sidder bare virkelig sådan og frygter, at den lige pludselig spurter hen, for så skriger jeg. Du lyder som din søster, da hun bare random skriger, nej, han er klam! Ej, seriøst, den er klam. Jamen, hvad sker der for dig i din familie edderkopper? Jeg kan virkelig klappe dem. Jeg er født med en eller anden fobi. Jeg er født med edderkoppe hosus forbi et eller andet. Det hedder arachnofobi. Og hvorfor skal du gøre dig bedre, Lines? Edderkopper. Hvor er du henne, når jeg skal bruge dig for en gang skyld? Ja, det lyder sørmesødt, hva'? Kan du næste gang, jeg skal fjerne edderkop for dit værelse, og så klasker jeg den efter dig. Nej, lad være! Du er fucking ond! Jeg synes bare, det er lidt skide morsomt. Jeg sidder og ryster. Jeg synes, det er skide morsomt, det her. Jeg sidder og fucking ryster på grund af dig nu. Har du det godt med dig selv, hva'? Ja. Så har jeg altså rundt, jeg synes, det er rimelig sjovt. Hvor er I onde? Jeg har intet gjort. Jo. Nej. Du har ikke fået din fucking fede rørhøn at bygge på serveren igen. Der er en fucking edderkop. Kan du ikke forstå, hvorfor jeg ikke har gjort det? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Den er fucker fed. Jeg er klar over, hvor stor den edderkop der er på mit værelse, men den piver jeg ikke over. Lad være. Jeg kan ikke det der. Seriøst, kan jeg ikke skrive den til døde eller et eller andet? Sådan en pil. Den er så lille i forhold til et menneske. Nej, det er den ikke. Den kunne æde mit øje med et hug. Kunne den røv? Jo, den kunne. Nej. Jo, den kunne. Jeg går ind og henter naboen. Yes. Jeg kan ikke. Hvad er bare med nemmere større? Du er jo i hypernemi, hvad laver du her? Ah, nej, jeg kan! Jeg kan den ikke. Den er klam. Seriøst, alle der så den nederkop, ville også synes den var klam. Så tag et billede selv! Jeg gider ikke tage noget billede af en så klam nederkop. Nej, men du gad da ikke se på den, men det bliver du alligevel ved med. Nej, jeg gjorde. Jo, du gjorde. Jeg sidder her på min stol og gemmer mig. Jeg kigger halvt ind på mit værelse, for jeg tør ikke kigge. Men samtidig er jeg nødt til at kigge for at sikre mig, at den er der. Ah!
Der findes ikke det gyserspil, der kan skræmme mig, mindre der kan skræmme mig fra videre sands. Lad os nu prøve, Ben, at den ikke flyver over på dit fjes. Lad være! Ikke sjovt. Jeg synes, at jeg mormer rigtig godt.